iSpace-projektet er jo et projekt, vi har skabt i samarbejde med Syddansk Universitet, vores Knowledge Lab derude, som jo er et projekt, som støtter borgeren i at blive mere selvhjulpen. iSpace-projektet er et projekt, der prøver at håndtere en af de helt store udfordringer i vores velfærdssamfund. Det er, at vi har nogle borgere, som vi dels gerne vil lave så godt liv for som muligt, og samtidig også give dem så stor frihed som muligt. Og den gruppe borgere, jeg taler om her, det er dem, vi normalt kalder psykisk udviklingshæmmede. Vi er jo pirret en lille smule af lidt konkurrence. Vi er pirret lidt af noget, der ligner leg. Noget, hvor vi kan grine lidt en gang imellem. Det man gør, det er, at man sætter en øvelse eller en leg i gang, hvor den indgår som en del af legen. Socialpædagogen lægger det ud, ikke? Og så spiller man for eksempel hund og kat, hvor man har sådan nogle satellitter, kalder vi den. Den her satellit kan lave et oplevelsesrum. Den kan lave lys, den kan lave lyd, den interagerer med andre satellitter. Man kan have næsten uendelig antal satellitter. Og ved hjælp af det, så kan man lave et miljø, hvor den, der interagerer med det, kan spille spil, kan lave træning, etc. Vi udvikler ingenting på baggrund af vores egen viden. Alt, hvad vi laver, det er det, man i dag kalder brugerdreven innovation. Det vidste vi ikke for 14 år siden, men det er spørgsmål om at komme ud og lytte til dem, som der er på institutionerne. Dem, der går og arbejder omkring indsatsen på at sige, hvad er det, I har behov for. Brugerdreven innovation, hvor vi engagerer medarbejdere, involverer medarbejdere, er specielt for Danmark og specielt for Nordeuropa. Vi har en helt anden måde, hvor vi sammen på arbejdsmarkedet prøver at få ting løst i fællesskab. Det er meget nyt for USA, men brugerne er meget engageret i det og synes, det er spændende. Jamen, nu ser det ud som om, der er ved at komme noget billede på. Der er ingen tvivl om, at vi her har fat i noget, hvor vi kun har set de første tegn på, hvor langt vi kan komme med det her. Der er meget, meget stor interesse. Vi rejser til USA med det faktisk i oktober måned i år. Welfare Tech som brancheorganisation, som netværksorganisation, som inspirator og som dynamo for projekter og nye initiativer er afgørende for en hvilken som helst virksomhed, som lever af hele tiden at være innovativ. Det man i samarbejde med andre virksomheder, med andre aktører, universiteter og eksperter kan være med til at definere og udvikle ting i fællesskab, det er fremtiden.